kæmpe interesse for Green Key og stor interesse for bæredygtig rådgivning helt generelt. Guldsmeden har længe arbejdet med bæredygtighed, og det er en del af deres koncept, af deres DNA. Og derfor er det været fuldstændig fantastisk, at vi i dag ramte nummer 200 med Guldsmedens nyeste skud, ryggen Guldsmeden. Der er en masse på vej. Der er en kæmpe efterspørgsel på vores miljømærker helt generelt. Og det er bare utroligt interessant at mærke det fra alle typer af virksomheder, store som små. Altså Green Key er et miljøledelsesværktøj, som gør det håndgribeligt for alle typer af virksomheder at gå i gang med miljøindsatsen. Uanset om du er ny på området, eller om du er gavet. Vi rummer 13 områder, som man får dækket af. Uanset om du allerede har erfaring med vand, eller energi, eller affaldssortering, så kommer Green Key rundt om alle emner inden for miljøet. Og hvad det giver det enkelte hotel, at man lader sig certificere? Det er nemt at dokumentere ens miljøindsats. Det er nemt for gæsterne at afkode, at man gør det, man siger, man gør. Og så er fordelene ved Green Key, at det er internationalt. Det er i 60 forskellige lande, og derfor er genkendelsen kæmpestor på netop det her mærke.